Har vi jorden på et par 5-hul. Sådan. Det er jeg faktisk. Højre rof, venstre rof. Udover dame 10. Kommer Mark Ronaldo. Det var en. Op med bukserne, Mark. De der de brænder. Pas på brandnælderne. Nej, det skulle der er dameøl på den der. Hvad? Der er dameøl, hvis man ikke kommer ud over det. Det skulle ind imellem de der træer der. Nej! Jeg har prøvet. Og tømmersten af med klipklapperne. Op med bukserne. Og afskåret tommelfinger. Og en stiv tog. Ja. Den får sgu en... Jeg tænker at give den udvendig bræs, så skal jeg løbe mere. Hvor fanden ligger min bold egentlig? Kom lige her. Så prøv at finde den først. Det var jo dårligt at vise, mand. Var du tilfreds med det 10-slag? Ja, det var faktisk et udmærket slag, det der. Det var det, du gik efter.